Hej, Anne er. Så skal der læses lektie til på tirsdag, hvor vi skal arbejde med nyhedsartiklers komposition eller opbygning. Allerførst kan man se på avisers ydre komposition. Man kan også kalde det layout. Aviser de prøver altid at signalere noget. De prøver også at signalere noget i måden, de laver deres layout på, eller den ydre komposition. Prøv at tænke på i fredags, hvor der var rigtig mange af jer, der synes, at Politikens layout eller ydre komposition var rigtig kedelig, fordi der var ikke så mange farver, og der var ikke så meget, der var ikke så store typer, der var rigtig meget tekst, og billederne var heller ikke så store. Og det udstråler en eller anden form for seriøsitet. Der ligger en signalværdi i at have et layout, der ser ud på den måde. Hvorimod, hvis I tænker på Ekstrabladets forside, hvor vi også arbejder med nyhedskriterier, den var jo fyldt med farver, ikke? Gule og røde farver, og der var meget store typer, meget, meget lidt tekst. Så der er altså den her, også i den ydre komposition, kan man godt analysere sig frem til noget signalværdi hos aviserne. Det her med afsløring hos Ekstrabladet eller sensation, og hos Politikken, der gerne vil signalere den her seriøsitet, og at de lægger vægt på væsentlighed og aktualitet, som vi arbejder med i fredags. Og hver avis har sin eget sådan layoutmæssige profil, der altså ligger den her signalværdi i, men der er nogle begreber, som man kan arbejde med på tværs af de her forskellige avistyper. Her ser I en utrolig kedelig artikel, i hvert fald meget kedelig tekst, men det er selvfølgelig et eksempel på de her begreber, vi kan bruge omkring layoutet. En avisartikel har altid en rubrik, det er også det, man kan kalde en overskrift, men når vi snakker avis layout, så kalder man det altså en rubrik. Den står her øverst med store typer. Under rubrikken har man en underrubrik, sjovt nok, som står med lidt mindre typer. Lidt afhængig af hvad for en avistype, så er der også et genre eller et emnetag. Det vil sige, at der står enten for eksempel en artikel, vil der stå en nyhedsartikel, eller hvis det er et emnetag, så vil der stå Syrien. Det siger altså noget om, hvad det er for et emne, artiklen behandler. Under det her tag, altså enten emne eller genre-tag, så har man noget, man kalder en byline. Og det er, hvor journalistens navn og måske også deres stilling står. Det er sådan de umiddelbare, de første begreber, man bruger, når man kigger på en artikel. Ikke? Når man så går ind i selve artiklens den sådan hoveddel, så bliver de enkelte dele i artiklen introduceret med en mellemrubrik, kalder man det, hvor der står lidt om, hvad der kommer til at stå i den næste brødtekst, som altså er den der hoveddel i avisen, teksten. Og der kan være rigtig mange mellemrubrikker og rigtig meget brødtekst. Det så vi i Politikken. Så er der også tit et billede i artikler og en eller anden billedtekst nedenunder. Det kender jeg sikkert godt. Men det var altså nogle begreber, som vi kan bruge, når vi skal tale om layout, eller når vi skal tale om ydre komposition. Og de her begreber går altså igen i en hel avis. Ikke? I kan se herovre også. Rubrik, underrubrik, og vi har noget brødtekst og en mellemrubrik, som er meget svær at se. Og så kan aviserne have nogle citater, som de gerne vil fremhæve fra nogle kilder. Det var altså det om den ydre komposition, layoutet i aviserne. Så springer vi til avisernes indre komposition. Og der er et meget sådan anvendt kompositionsprincip for de her nyhedsartikler, og det kalder man nyhedstrikanten. Og som I kan se her, så er det sådan en omvendt pyramideform, altså sådan en trekant, der står på hovedet. Og det indikerer altså, at man starter med at præsentere det vigtigste, den tungeste del. Hvis vi lige zoomer ind en gang her. I rubrikken, der præsenterer man i en nyhedsartikel altid konklusionen på den historie, man vil fortælle. Altså det absolut vigtigste. Det har selvfølgelig til formål, at man skal fange læserens interesse, men det er jo også gør det nemt for en læser at orientere sig i en avis, når man ved, at konklusionen er altid det, der står først. Så kan man også vurdere, om man har lyst til at læse mere, hvis det er noget, der er ligesom interesserer en. Så rubrikken, der har vi konklusionen. I underrubrikken, som jo selvfølgelig står lige under rubrikken, der får vi uddybet
det indhold, artiklen handler om, eller historien handler om. Og det er stadigvæk et vigtigt indhold, vi får præsenteret her. Så springer vi til brødteksten. Her bliver historien foldet ud, og vi får mere baggrundsstof og flere detaljer. I brødteksten der vil det vigtigste altid stå i starten, og det mindst vigtige i slutningen. Så ned igennem artiklen, der bliver indholdet altså sådan mindre og mindre vigtigt, og derfor kan man faktisk også forkorte nyheder bagfra, uden at nyheden rigtig går tabt. Ikke? Yes. Her ser I et eksempel på en nyhedsartikel, som jeg har taget fra Politiken i torsdags den 3.10. Og I ved jo alt om, at Politiken det er en omnibusavis, det vil sige en avis, der appellerer bredt. Hvis vi bare prøver at kigge på avisens ydre komposition, så er der heller ikke meget, der peger på en tabloidavis. Vi har et meget seriøst layout, vi har en ret fyldig brødtekst, der er ret meget tekst, og der er ikke mange farver. Billedet fylder heller ikke så meget. Der er altså fokus på teksten, på selve historien. Ikke? Ja. Her i rubrikken, der får vi konklusionen. Hvis vi nu begynder at kigge på det indre, altså den indre komposition, og bruger den her nyhedstrikant, så kan vi se, at her i rubrikken, der får vi præsenteret konklusionen på den historie, den her journalist, Signe Thomsen, står der hernede i byline. Hun skriver om. Konklusionen er, at læger og sygeplejersker vil give patienter magt. Det er jo meget interessant, ikke? Så den historie vil vi da gerne vide noget mere om. Så vi finder lige, zoomer ind på underrubrikken. Og her får vi uddybet, ikke? Patienters individuelle ønsker og livsstil skal i højere grad inddrages i behandlingen. Så det er altså det, den her magt handler om. Kan I se, der får vi lidt mere at vide om baggrunden for historien. Vi har også her et emnetag, vi får at vide, at det handler om sygehuse, er emnet for den her artikel. Ikke? Hvis vi så går længere ned i brødteksten her, så får vi i starten en præsentation af de 3 organisationer, som egentlig står bag det her forslag, at patienterne skal inddrages i behandlingen. Vi får at vide, det er Lægeforeningen, Dansk Sygeplejeråd og Danske Patienter, som er enige om, at fagfolkene sådan set har for meget skulle have sagt, at patienterne skal have mere at sige. Så det er jo rigtig vigtigt, derfor vi understreger, hvem det er, der står bag. Når vi så går længere ned i brødteksten, så kommer der nogle erfaringer fra andre steder. Vi får, hvad for ændringer, der ligesom er nødt til at skulle ske. Heroppe får vi at vide, at der skal være de fysiske rammer, skal der laves noget ved. Vi får faktisk også at vide, at de her ændringer skal indarbejdes i uddannelserne, altså sygeplejerskerne og lægerne skal lære at inddrage patienterne. Så der er noget med nogle ændringer, der bliver lagt frem. Så jo længere vi går ned i artiklen, så begynder der at komme nogle udtalelser. Der kommer både nogle udtalelser fra de 3 organisationer, der er tale om her, Dansk Sygeplejeråd, ikke? Og vi får også udtalelser fra nogle politikere. Her har vi sundhedsministeren, og længere nede har vi formand for Danske Regioners Sundhedsudvalg, der udtaler sig om det her, og sådan set er enige i det, de 3 organisationer peger på. Til allersidst, der får vi sådan et perspektiv, hvor der bliver peget til Stockholm. Så det er måske ikke så vigtigt lige for den her historie, vel? Det er mere sådan en perspektivering, eller måske en eller anden form for erfaring. Så man kan sige, altså det vigtigste står i hvert fald ikke her i slutningen. Det vigtigste står i starten, og i høj grad i rubrikken, i underrubrikken, ikke? Og så til dels her i starten af brødteksten. I artiklen har vi også et billede og en billedtekst, og i billedteksten, der får vi egentlig uddybende kommentarer fra en kilde, fra en patient, som selv har oplevet, hvordan det er ikke at blive inddraget af de her fagfolk. Yes. Så her havde vi altså et eksempel på en nyhedsartikel, hvor vi kunne bruge de begreber om den ydre komposition, og vi kunne bruge nyhedstrikanten til at gå ind og se på, hvordan selve nyhedsartiklen er opbygget. Vi kan også se, ved I, at det er en nyhedsartikel, fordi vi har først og fremmest et meget neutralt sprog.
Vi har en meget objektivt billede af den her sag, af den her historie, og et meget faktuelt billede af den her historie. Desuden har vi nogle citater fra nogle kilder. Vi havde både hende her patienten, vi har også politikerne, her sundhedsministeren, og vi har også fra nogle organisationer, der udtaler sig. Så det er en meget typisk nyhedsartikel. Ja, det var det. Det var dagens lektie. På tirsdag arbejder videre med de her kompositionsprincipper, hvor vi finder en nyhedsartikel, vi kan bruge det på. Kan I have det godt? Hej.